Mathias, vi er videre på kvalturneringen 4-1 her til aften i Jasa. Hvad så du den? Jamen, jeg så en grydekantspræstation. En lidt shaky start, men jeg synes, da vi får styr på det, og vi får hul på byllen, så synes jeg egentlig, vi sidder på sagerne. Altid svært at spille pokalkampe. De har altid sit eget liv. Og jeg synes, stor cadeau til Jasa, som synes jeg gør det glimrende i dag. Og det, man frygter ved de her kampe, det er selvfølgelig, at de får noget medvind hjemme og holder tro på det. Og det gjorde de jo i den grad, i og med, at de brak sig foran. Hvad tænkte du egentlig ude på bænken, da det skete? Jamen, der handler det om at have is i maven og bevare roen, og fordi vi ved, at det nok skulle komme. Og det synes jeg, Pene håndterer flot. Og vi får snakket i pausen om, at vi skal ændre nogle få ting. Og det synes jeg også bliver gjort i anden halvleg, hvor vi spiller godt og har nogle mange fine ting. Så alt i alt en fin præstation. Og samlet set med det her hold, der er sted i dag, vi er noget afbudsramt i forhold til landsholdsrejse og alt muligt andet. Der er også en Josefine Valvik, der får debut. Hvad siger du til de forskellige præstationer? Jamen, som vi snakker om inden kampen og det hele, det var jo, at det her det er muligheden for mange til at vise sig frem. Fange mig og Martins øje. Vise sig frem for at få en plads i startelveren på fredag, når Thy kommer til Jørring. Og jeg synes, mange spillere byder sig rigtig flot ind. Josefine Valvik får debut og gør det også super fint. Så det er også noget af de her cupkampe, de kan. Altså, vi kan få nogle spilletid til nogle af dem, som måske ikke spiller så mange kampe i ligaen. Og alt i alt, så synes jeg, at folk gjorde det ganske, ganske glimrende.